Jeg synes, det er godt at få fokus på indeklimaet. Jeg synes virkelig, det gør en forskel. Jeg synes, det er rart. Og jeg synes, det der med, at man er fælles om det, og man kigger på den her app, og man har fokus på det, det synes jeg, det er hyggeligt. Altså, det giver noget fællesskab, og det, jamen, alt andet lige, så er det bare vigtigt med indeklima. Det er fint, man har fokus på, og hvordan skal stolen stå, hvordan skal bordet være, nu skal vi huske at stille os op, nu skal vi sætte os ned. Men alt det der, det hjælper jo ikke, hvis der er sådan, at man sidder helt tung i hovedet og tager fra alligevel arbejde med hovedpine, fordi CO2 er for høj i lokalet. Vi har jo hentet den app ned, som hører til systemet, og der kigger vi jo flere gange dagligt på, hvordan det ser ud. Vi fandt jo ud af, at faktisk er temperaturen inde hos os for høj. Vi sidder jo mange piger derinde, og nogle fryser, og nogle sveder, og der synes jeg, at der blev god fokus på, hvad temperatur er det faktisk. Jamen, det der blev sat i gang, det var, at der blev fokus på trækken derinde. Så derfor besluttede man sig for at få samme temperatur på alle de tilstødende rum til kontoret. Så, fordi det er til de der temperaturforskelle, der gør, at der opstår træk. Og så gjorde vi det, at fordi at CO2'en var så larmende høj, så begyndte vi at lufte ud. Hver gang der var kaffepause og frokostpause, så åbnede vi vinduerne. Satte faktisk en rigtig gammel udsugning i gang, som var inde på kontoret, som vi ikke ville have før, fordi at den trak, og den var dårlig, og den var gammel, og den larmede. Og, men vi har sat den til, så den kun fungerer i pauserne. Altså det med CO2, og hvor hurtigt både man kan få den ned og op ved udluftning, det var jeg overrasket over, hvor lidt der egentlig skal til, men hvor vigtigt det faktisk er. Hvis vi sidder og gaber eller et eller andet, så siger Helle, jeg kan se på appen, at den er rød, så skynder vi os at åbne vinduerne.